Øv, og der var ingen, der havde lagt mærke til det før. Af ham, Rasmus. Det er også hans skyld, det hele. Nu ender det sikkert med, at han går ud og fortæller det til dem alle sammen. Og det er slut. Det må være den gamle brønd. Hov, der er nogen der. Nu ved jeg det. Inden han fortæller om mig, vil jeg fortælle alle, at han er verdens største løgnhals. Det bliver sikkert en smadret god idé. Hey altså, det er det, der ligner Rolf. Ja, jeg vil fortælle alle, at han er en and, men hans far er en muldvarp. Og at han lyver, og at han stjæler, og at han ikke er rigtig klog oven de lille hurtige. Det er Rolf. Jeg tænkte nok. Og så vil ingen tro, hvad han siger, og det er så fryd, så det... Rolf! Hey! Hey, Rolf! Er du okay, Rolf? Det gør ondt. Bare rolig. Jeg skal nok hjælpe dig. Jeg er så bange. Hjælp mig, Rasmus. Du skal bare tage fat i rebet, Rolf. Så skal jeg nok trække dig op. Kan du høre mig, Rolf? Jeg kan ikke, Rasmus. Min højre vinge gør meget ondt. Hvad er der sket? Det ved jeg da ikke, din papband. Min højre vinge er bare helt død. Hvis du ikke kan bruge vingen, så kan du binde rebet rundt om livet, ikke? Din venstre vinge er vel i orden, ikke? Nej. Jeg kan ikke noget alene. Oh. Rasmus, hjælp mig op. Jeg forbløder sikkert. Okay, Rolf. Så kommer jeg ned til dig nu, ikke? Ja, det går helt fint, Rasmus. Jeg vidste ikke, at du var så modig. Forsigtig nu, Rasmus. Stille og rolig. Pas på, du ikke falder. Pas nu på. Undskyld, men det var altså rebet, der knak. Hvordan går det med vingen? Jeg kan ikke bøje den. Jeg tror, den er brækket. Brækket? Det er også fordi, du faldt på mig, Rasmus. Lad mig lige se den. Den er bøjet. Hold så op, Rasmus. Se nu, hvad du har gjort. Den er helt stiv. Hvorfor skal du også bare altid være så voldsom, Rasmus? Bare rolig. Rolf, jeg skal da nok give dig første hjælp, ikke? Jeg tror vist ikke det her. Jeg må vist tilbage. Det var så det. Nu skal vi bare have dig til læge lige med det samme. Selvfølgelig. Men hvordan? Du har jo lige knækket rebet, Rasmus Fjols. Jamen, vi skal da op alligevel, ikke? Nej, jeg skal da ikke. Jeg har nemlig brækket min vinge, og jeg kan ikke bevæge mig. Det er din skyld. Okay, så kravler jeg op først og henter hjælp, ikke? Alene? Hvad ellers? Gå nu ikke i panik, vel? Jeg er også ked af, at jeg ikke kan komme til at gå først op, fordi så bliver du en helt, Rasmus. Skynd dig nu lidt, når du kommer op, ikke også, Rasmus? Du er sikker på, at du løber efter hjelm, ikke? Rasmus? Rasmus? Hvorfor svarer du ikke, Rasmus? Rasmus, svar mig! Fordi jeg koncentrerer mig! Tror du ikke, det ville være bedre at vente til, at der er nogen, der kommer og finder os? Du giver da ikke op!
se, hvad jeg sagde? Lad nu være med at være så dum. Du kan jo ikke klare det. I ender, I tror altid sådan nogle helte. Der er ingen grund til bekymring. Han leger jo nok bare med sne ind i skolen. Klovn, altså! Undskyld, Rolf. Men den her gang klarer jeg det. Du kan ikke. Det skal lykkes. De finder os, vel? Forhåbentlig. Jeg fryser. Tag den her, Rolf. Nu fortæller det sikkert til alle. Hvad? Hvad mener du? Det ved du godt. Du vil fortælle alle, at jeg er et gult næb. Alle ender i nogle sladderhanke. I er sikkert noget pjat. Hvorfor skulle jeg sige det? Jeg har da også et gult næb. Min mor var en drossel, ingen krav. Men jeg er en ægte krav. Ja, det er jeg. Ja, jeg er en ægte krav. Jeg er en ægte krav. Min dumme næb, det er gult. Du skal da ikke være så ked af, at du har et gult næb. Det kan du sagtens sige, Rasmus. Men du er da også selv underlig. Hvis andre normalt finder ud af, at min næb er gult, bliver jeg grinet ud. Se, de vil råbe. Se, der går ham. Kraven med det gule næb. Det tror jeg altså ikke, Rolf. Men det er også bare helt i orden. Jeg skal nok få ramt på dem, der griner af mig. Jeg skal... De kommer til at fortryde, gør de. De skal komme til at ligge på knæ. De skal ryste og bæve af angst. Jeg vil være den stærkeste. Jeg må være den stærkeste. Jeg må være stærk. Stærk. Jeg kan herske over alle. Jeg må være den stærkeste. Hvis der er ned, Rolf. De skal ligge for mine fødder. De skal græde og tilbede mig. Rolig, Rolf. Rolig. Men hvorfor tror du, at folk de vil grine af dig, fordi du har gult næb, Rolf? Altså, jeg tror heller ikke, du behøver at skjule, at din mor var en drossel. Det er da slet ikke nødvendigt. Du forstår ingenting, Rasmus, fordi du er nemlig selv en af de underlige. Hør lige her, Rolf. Glem alt det der om dit gule næb og prøv at være rar ved alle mennesker i hele verden. Så vil de nemlig også være rar ved dig. Nul. Jeg kan aldrig få mig selv til at gøre sådan noget. En and og en krave er sikkert måltid. Jeg tror, jeg snupper kraven først, og så er den til dessert. Det er jo det rene barnemad. Nå, nej, jeg mener kattemad. Ja, rolig, rolig. Der er længe til spisetid endnu. Ja. Det er forbi. Der kommer garanteret ikke nogen at redde os. Sikke noget pjat. Jeg er sikker på, at der kommer nogen. Det er din skyld, Rasmus. Det er din skyld det hele. Må du syde dit eget andet fedt. Undskyld.